Hvem er I? Jamen altså, mit navn det er Sebastian Kornum, og jeg går her på Handelsgymnasiet, og jeg er sidste år på Handelsgymnasiet. Min linje det er marketing og multimedie, og udover det så er jeg windsurfer. Mit navn det er Christian Justesen, og jeg går også på Handelsgymnasiet. Jeg er så bare på andet år, og jeg har studieretningen innovation. I surfer, begge to? Mm-hmm. Har I noget specielt at fortælle om det? Jamen, lige nu her i sidste uge, der har vi begge to været til verdensmesterskabet i windsurfing, som blev afholdt her i Skive. Og det gik rigtig godt for mig, og Christian han performede også rigtig godt, synes jeg. Jeg vandt i min klasse under 20 år, og det var mit sidste år i klassen, så det var nu, det skulle ske. Og man kan sige, at jeg har haft lidt længere tid. Det er mit første år i gruppen, og jeg har 2 år tilbage. Og jeg er 5'er, og det er jeg også rigtig godt tilfreds med. Hvad er det fedeste ved at surfe? Jamen altså, her i Skive, der har vi en rigtig god surfklub, hvor Christian og jeg, vi er medlemmer sammen, træningskammerater. Vi har et rigtig godt socialt samliv dernede. Vi er rigtig mange unge mennesker, der er også flere af dem, der går her på Handelsgymnasiet, og vi har skabt et rigtig godt bånd. Så jeg synes helt klart, at det sociale det har meget at sige for os, og derudover så er det en god frihed for os at komme ud på vandet og lave noget action og få adrenalinet lidt op at køre. Jamen, det er jo helt klart følelsen af at være sådan fri, og det er kun dig og elementerne. Og det synes jeg, det oplever man rigtig meget ved surf. Der er ikke nogen, der kommer ind og forstyrrer dig eller noget. Det er bare dig. Hvor meget tid bruger I på at surfe? Jamen det er et rigtig svært spørgsmål. Jeg vil sige, Christian og jeg, vi surfer nok gennemsnit i hvert fald ofte 6 gange i ugen. Og hver gang man er ude at surfe, så tager vi surfer flere timer på vandet, men der kræver også en hel masse forberedelsestid inden og efter man har været ude at surfe med ens udstyr og sådan nogle ting på konkurrenceplan i hvert fald. Så jeg vil sige, i hvert fald 4 timer kan man godt lægge i windsurf om dagen. Og nogle gange der kører vi også op til Vestkysten og sejler i Hanstholm og så videre, så vi bruger rigtig meget tid på det. Men man kan sige, at der er nogle gange så varierer det, fordi er der nu uge uden vind, så får vi ikke windsurfe, men så laver vi alt muligt andet. Vi cykler eller løber eller styrketræner eller noget. Så det er meget varieret, det træning vi laver. Hvordan får I overhovedet det her med til at hænge sammen med lektier og fritid? Jamen altså, jeg synes faktisk, nu er jeg på sidste år her på Handelsgymnasiet, og jeg synes, det har gået rigtig godt for mit vedkommende. Jeg satser altid på ikke at udskyde mine afleveringer, og det har jeg faktisk ikke gjort endnu. Så hele tiden været med, og så har jeg så selvfølgelig haft en masse fravær, fordi jeg har været ude at rejse en del. Men jeg synes, at det går rigtig godt, og der er god kommunikation over internet og så videre, så jeg kan følge med i alt det, jeg skal lave, når jeg er ude at rejse. Jeg synes faktisk ikke, det er så stort et problem. Man kan også sige, at lærerne de er meget hjælpsomme til at hjælpe en, hvis det er, at man lige ikke har været der til en time, eller man mangler lige at lave en opgave eller sådan noget. Så det er meget god til at hjælpe en. Og som Sebastian siger, kommunikationen er rigtig, rigtig god mellem lærere og elever. Hvad får I fra sporten, som I kan bruge andre steder? Det er jo en sport, som er krævende, ligesom alle mulige andre sportsgrene. Under VM der har vi haft super stor fokus på selve stævnet og mentalt i fokus. Og jeg vil sige, når jeg tager til en eksamen, så kan jeg godt mærke, at jeg har det samme måde, man sidder og fokuserer på. At takle de situationer der og styre ens adrenalin og sådan nogle ting. Der har jeg kunnet mærke rigtig meget, efter jeg er kommet op på højt niveau i windsurfing. Jeg vil til sige, at jeg får rigtig meget på det sociale. Det der med at møde nye mennesker. Det er lettere at komme ind i en ny klasse her med valgfag og sådan noget og møde nye mennesker. Fordi man oplever det så tit, at man kommer ud til stævner, og man skal møde få nogle nye venner. Og det kan jeg rigtig godt lide ved det, at man simpelthen kommer ud og så møder man en masse mennesker. Og man får et kæmpe stort netværk. Hvad laver I så om 5 år? Det er et rigtig godt spørgsmål, men nu her, når jeg er færdig med Handelsgymnasiet til sommer, så har jeg i hvert fald tænkt mig at give den en god skalle med windsurf, og måske havner jeg på Hawaii og skal bo på øen Maui
hvis jeg får et job i forbindelse med noget windsurf derovre. Så nu må vi se. Ja, og dig, Christian? Jeg kunne rigtig godt tænke mig at rejse til Australien, her, når jeg er færdig med min uddannelse her på Handelsgymnasiet. Jeg er født og opvokset, jeg er født der, og vil gerne ned og bruge noget mere tid dernede. Jeg kan se, hvor det er, at jeg har brugt de første år af mit liv, så det kunne jeg godt tænke mig. Men jeres fremtid handler helt klart om noget, der har med surfing at gøre, i hvert fald indtil videre. Helt Ja, klart. vi skal surfe, så længe vi kan. Tillykke med det. Ja, tak.